hvad der sker, når man giver Casio en pil. Med sukker på. Prøv lidt. Væggen. Væggen. Det er væggen, Casio. Det er væggen. Det er væggen. Hvad er der galt med det? Det er væggen. Og? Det er væggen. Og? Hvad er der galt med det? Det er væggen. Og? Det er der galt med. Okay. Det betyder sgu da ikke, du skal tage noget i noget andet, hvad? Jo, bordet er meget bedre. Det er bedre kvalitet. Det er bedre kvalitet. Okay. Det skal ikke det der. Ja, hvad er bedre kvalitet? Kan du ikke lige stoppe dig selv? Jo. Yes, it is. Ja, det. Hej. Nej. Hey! Døren, den er værre. Endnu værre. Okay. Ja. No. Det er flot. Den stikker ikke på taget. Ha, jeg har den. Giv mig pilen. Jeg har den. Nej, giv mig pilen. Nu sagde jeg. Giv mig pilen. Fint. Ja. Ja. Hey, vent. Wait. Flot. It's me. Super Luigi and the iPhone X. Flot. Rigtig flot. Den her video bliver allerede alt for lang. Så vi ses.